det regner, og I kan ikke se mig, og det er mega mørkt, så det passer over. For den der til den der, hvor det også var torsdag. Og så slettede jeg tirsdag, klippet på tirsdag. Og så lavede jeg en på torsdag i stedet. Og nu kan I se mig godt. Ja, der spiste det her lidt op. Så nu kan vi komme over.